sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der sidder jeg lidt on location og med en lille au pair ved siden af mig. Au pair? Hvad fuck? Fordi i dag der skal vi have en lille konkurrence op at køre mellem hinanden, fordi vi skal nemlig lave en challenge, som hedder The Humming Challenge, som handler om at nynne sange. Den her video, den er i samarbejde med TDC, hvor den 25. april, der bliver der simpelthen afholdt en lille koncert, med der kommer en masse forskellige kunstnere. Vanvittigt fede kunstnere. Vanvittigt store, fede kunstnere. Altså ikke, I ved hvad jeg mener. Og det har I simpelthen muligheden for at komme ind og tjekke ud, ligesom en normal billet. Kom ind og lige høre noget musik og chille lidt. Og det bliver holdt i Scandinavia Congress Center. Men det hele, det går simpelthen ud på, at vi bare skal gætte sangen. Som, hinanden nynner, mens vi hører musik. Og jeg har fået lov til at låne dem her, Christian. Sådan en gamer-pige. Skal ud og game noget Counter-Strike og LOL. Åh, for helvede, du må jeg ikke må se! Jeg må ikke se. Okay, jeg lytter. Er du klar? Ja. Det er Liga. Jamen, jeg ved godt, hvem det er. Er det på en G, eller hvad? Ja! Hvad hedder den? Karma. Ja. Jo! Så er det bare 1 point til mig. Nice, Christian. Okay, det sker som music up in here. Det er på en G. Ja. Karl, for jeg er din, det er alt jeg er. Thomas taler på himlen. Nej. Nej. Okay, nu, det var synd, den kæmpe det. Du må kun bruge 1 gæt på sangen. Det siger jeg. Jamen, du er du okay med det? Ja, det er sgu fint. Fordi ellers kan vi bare blive ved med at gætte alle hans sange jo. Okay. Nej, optimist. Jeg vinder. Er det ikke Christoffer? Mm. Mamma. Okay, det var mit gæt. Nå, ja, det er rigtigt nok. Ja, bam. Nympho. Nympho. Så har du ikke noget point. Jo, jeg har sgu da så. Hvorfor? Nej, du får ikke noget. Nå ja, det er rigtigt. Ja. Jamen får jeg så ikke point, når du gør det forkert? Nej, hvor skulle du gøre det? Nå, bitch. Hej, Live. Du ved, jeg går. Du gættede lige sangen. Ja, og det er på en G. Hvad? Det er på en G. Ja, du har allerede gættet. Ja! Du har jo gættet. Det kalder mig hjem. Fuck, det er sgu da det samme, mand! Nej, det er sgu da ikke. Du skal da sige... Christian! Ja, det kan man sgu ikke sige. Man skal sige, hvad den hedder. Okay, vent. Det er Liga. Kappa North. Shaka Loveless for helvede. Med tomgang. Nej! Ikke? Nej, det er det ikke! Ej, nedtur! Shaka Loveless 2 mod verden. Nej, for helvede. Så var det jo Shaka Loveless. Christoffer. Gætter du snart? Giver du op? Nej. Den er så svær. Nej, kan du ikke? Nej. Det er Nympho. Den har vi jo lige haft, for helvede. Hvad så? Fuck, du er dårlig til den, mand. Derfor, men du er kun sur, fordi jeg har 1 point, og du har 0. Hold kæft, der er lang intro. Så skip. Jeg har ikke lyst til at dø. Er den? Oh! Point. Det giver 2 point og 0 point til Christine. I can do this shit. Du så noget. Nej, jeg gjorde ikke. Noget. Nej, jeg gjorde ikke. Kappa Knorf. Du skal gætte. Jeg kan huske, hvad den hedder. Nej, vent. Giver du op? Ja. Den hedder 32. Det er tomgang. Nej, du har gættet. Jeg har gættet. Hvem er kunstneren? Men det var Liga, var det ikke? Nej. Var det Shaka Loveless? Ja. Ja, nu er det den sidste, og nu er det dig. Nu er det mig. Ja. Er det Kappa Knorf?
Kæft, hvor er det åndssvægt. Jeg ved ikke, hvad fuck den hedder. Hvad tror du? Save me from the sound, eller sådan noget. Save me from myself. Nej, din fede jo, det er det samme. Ja, for at opsummere det hele, så er jeg simpelthen på 2 point. Og indtil fucking videre. Indtil videre, og Christine er på. Zero. I kan se det her videre på Christians kanal, fordi at... se, hvor jeg vinder endnu mere. Se, hvor jeg fucking smadrer hende igen og igen. I'ma do this shit. Okay, then. Men tusind tak, fordi I så med her. Og I kan gå ind og vinde billetter til TDC's koncert, hvor de kunstnere, nogle af de kunstnere, vi lige har nynnet, kommer og spiller. Mm. Og hvis I vil se mere, så husk at hoppe ind på min kanal, hvor vi simpelthen tager et par to, hvor jeg smadrer hende igen. Eller det er videre på det her, for der er ikke nogen, der har vundet her endnu. Ja, det er rigtigt. Det er okay. Vi kan også godt snart på noget. Nej, det gør jeg ikke. Vi ses i hvert fald snart igen. Jeg har gættet, jeg gætter forkert. Åh ja. Meneste to. Du ved det ikke. Så du melder pas? Ja. Østjylland.